her I vælger at løbe skrigende væk. Og kom ikke tilbage! Han har hørt de forbagerne i Nørregade! Må jeg så godt gå nu? Nej, da. Du har ikke fortalt mig, hvor hun er hen. Det kan jeg ikke! Det skal du! Ja! Se, hvad hedder jeg napper knapperne? Nej, ikke mine knapper, ikke mine vildere knapper! Tror du, han prøver at kompensere for et eller andet? Nej, bare til. Undskyld, vi er bare kommet for at høre. Kom nu, bare et skridt mere. Nej, jeg kan ikke. Se mig i øjnene. Nej, jeg kan ikke. Så tag min hånd. Nej, jeg kan ikke. Og sin allerbedste værre, det er fint. Og så er det der ikke flere.